Det er fint.
Det er lige at fokus på din mærke. Kasper, kom nu bare på mål. Hvad er det, Simon?
Komm, Simon! Ja,
Ali. Simon, kom nu, Simon! Far, der kører. Udfart ham højt! Så er der en dejlig. Og dommer, den er dommer, kan du ikke Hvad er det? Det er bare skidt tilbage. Sådan er det dejligt, Arne. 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 Fortsæt. Arne, Arne, der er der. Kom nu. Godt spillet. Kæmper! Ja! Ej, hvor er det flot spillet, gutter. Godt spillet, gutter. Det kan jeg blive enige om, vi tager hver vores mand. Dommer, vi skifter lige igen. Dommer. Julius. Arne, Kasper. Hvad sker? Kier. Arne, kom ind. Stadig væk, Fæstol hoppe. Bare Fæstol hoppe. Sådan. Og ro på, ro på. Fortsæt, Lukas, ned. Sådan. Kan vi ikke tænke så meget, Lukas? Vi laver et vej, så bare leder for far. Kom, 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 Visko. Pas den videre, pas den videre. Op. Kom op, fri. Kom igen, kom igen. Kom, vi går helt vejen!
Kom igen, David. Ja, kom igen, David. Kom igen, David. Kom igen, David. Lukas, Ind i midten. Kom nu, David! Det er din mand, det er for helvede! Vilas!
lang. Du er 2 minutter. Nu er der masser af plads. Nu går fanden, Ja, rigtig. Kun vi helt bredt. Det er så meget plads, der er nu. Det er så meget plads, der er nu. Fuck, helvede, hver med at stille de her ind i tiden. Alene! Sammen. Nu! Rolig. Ja. Hold på. Mille! Er det fint? Kom, vær så plads nu! Kom, hurtigt! Udfordre! Glimrende! Dommer, vi bytter! Kondi! Hallo! Nu til gang frem! Det er rigtigt.
Hallo. Opbakning på ham! Opbakning på Milas! Opbakning på Milas! Opbakning på Milas! Ah! Kom her, syn!
Arne, søg dig! Okay. Kom, Arne, der er der. Vi er der. Kasper, kig bag ved Villas. Villas, lig lige bag ved Villas. Og så bare være afsærende. Der er ikke længere i dag. Så håber folk, at der er så langt som muligt. Og du må godt lide, så håber jeg. Jeg lever længere, end man er indført. Okay. Arne, opdeling, kom ind i midten. Ja, kom bare, han er lukket ned. Dæk målmanden. Sådan. Kom bare midten. Ja, okay. Fint lavet, eller Simon, kom igen. Rødt. Kom bare, bring den, bring den. Han er derude. Kom bare, Fischer. Sådan, sådan. Kom op. Rolig! Morten er der! Ja! Fischer! Ja, lige præcis, Sebastian! Fischer! Kom og lukke! Ja, lige præcis! Godt, sammen i superhovedet, bold! Kom, træk ud af ham nu! Ja, rigtigt! Vi skal være 3-3 her, hvor vi skal være dygtige! Kom, Simon! Kom, mand! Kasper, kom! Kasper, hvad? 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 K
med benene. Det er flot. Og bare igen. Vi er frem. Der er masser af plads. Fint nok. Kom bare, Lukas. Læg pres på, Lukas. Det er fint. Kom bare, Lukas. Vi er der! Ja! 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 Jeg skulle bare komme her, alle tre. Arme nu her! Fischer! Kommer! Nico! Stopper, vi bytter lige! Lukas, Julius og Morten! Simon! Lukas! 2 minutter! Herud! Ja. Nej, Lukas, kom herud! Lukas, herud! Jeg tager lige en trøje. Jeg kan bare lige.
Vi kom helt tilbage. Kom rundt, kom rundt. Thank you.
være så negativ. Det er godt løb. Hvor er det? Var det helt oppe over mig? Hvor meget hurtigt er der af? Det er en ur! Kom nu! Ej! Få bare to mand! Kom nu! Marius! Kom nu ned og hjælp dig! Hvor langt væk skal vi? Hvad fanden siger der? Dommer! Længere! Ikke fedt mere! Hvad fanden laver han? Der er 11-12 meter der! Det er meget dyset! Hvad er det, Galen siger? Hvad er det? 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 Hvad er det
det defensive løb, kom nu! Kom, Larsen! Kør op i banen, Morten. Kør! Træk! Ud for mig! Sådan, Morten! Hvad skoer, Morten? Det er meget, der er jo forskel.